Det er bare en rigtig sjov båd. Hvad læser du? Hvad hedder den? Det ved jeg. En kedelig bog. En kedelig bog? Og den er rigtig sjov. Ja. Ej, Det giver nogle rigtig gode idéer om hvad vi kan næsten lave et parti. Ja. Dansk Folkeparti. Lad det noget andet. Det lyder som rigtigt. Ja. Jeg har en masse idéer. Skal vi prøve at finde på noget? Jo. Hvad for nogle idéer har du til partiets navn? Ved du hvad, det er sjovt, du spørger, Agnes. Jeg har mange grund. Jeg har overvejet enten Lortepartiet, eller partiet, der ikke kan finde ud af noget, eller din morpartiet. Hvad synes du bedst om? Altså, din morpartiet lyder faktisk meget beautiful. Så, beautiful, din morpartiet. Klasse. Okay. Han er fra England. Beautiful, beautiful. Kan du huske sidste gang, da vi prøvede at lave parti? Ja, det gik ikke godt. Vil du gerne stemme på vores parti? Nej, jeg kan ikke skide. Okay, fint, det er kæreste. Det var dårlige tider. Ja. Ja. Ja, vi skal lige dele nogle opgaver ud. Magnus, du finder på et godt motto. Ja, det lyder meget beautiful. Olga, du skal finde på medlemmer. Du skal finde på nogle nye medlemmer. Ja, jeg er i gang. Jeg finder på nogle gode idéer. Og sko, du styrer det hele. God idé. Beautiful, beautiful. God idé. Vi klapper, og vi har et godt parti. Dårligt motto, dårligt motto. Du kører som smurt. Din mor ligner en hjort. Rigtig godt. Det tager vi. Vil du være med os, eller vil du stemme på vores parti? Din morpartiet? Hvorfor? Vil du godt stemme på vores parti, din morpartiet? Nej. Vi er slik. Ja, så vil jeg godt. Så skal jeg finde på en idé. Meet John. He's your average quantum physicist, and he's about to discover the true meaning of love as he's sent 200 years into the future to meet the girl of his dreams. I love you, Sally. But before he can get married, he's gonna have to battle the evil space cats that are invading. Ikke helt rigtigt. Susie thought her life at the sandwich factory was everything she could have ever wanted, until she met the man of her dreams. I love you, Jeff. Now she's on a magical adventure to find the mythical space cats of Spacey. For fjollet. Andy loved ducks so much that one day he woke up to find out that he'd been turned into a duck. Oh no, I'm a duck. Quack.
Now he's gotta find a way to Space Cat. Det er en god idé. Hvordan går det med arbejdet? Men hans sko, det går rigtig godt med arbejdet. Hvordan går det så med mottoet? Hans sko, jeg har fundet et godt motto. Det kører som smurt, og din mor ligner en jord. Beautiful, beautiful. Hvordan går det så med idéerne, hva'? Jeg har fundet rigtig mange psyko-idéer. Det lyder alt i alt som et godt parti. Indtil videre. Hvad er klokken? Sådan laver man en godt parti i 7. B-historie. Cut. Thank you.